Hallo, så god den og velkommen tilbage til Assassin's Creed Rogue. Jamen, vi kommer fra at lige over den sidste uge her, så kan vi komme tilbage til New York. Nu skal bare finde ud af, hvordan man... Alverden kommer derop. Det er ikke altid til at finde ud af det her sted nogle gange. Jeg tror, jeg har den nu. Perfekt. Godt, så har vi i hvert fald en jagtmission mere. Og jeg tror, det er også den sidste jagtmission, der overhovedet er. Så lad os lige få overstået den. Og du er garanteret den ene. Godt, så er det bare yours. Bedre idé, hvis jeg rammer os. Der er nogle fordele, har jeg hørt. 1, 2... Bare lige have en mere. Så, sidste. Bum. Perfekt. Jamen, fik vi godt lige ordnet den mission. Skal bare lige have det der. Jeg kan se noget maleri der. Og umiddelbart, var det det hele? Ja. Det er faktisk lidt overrasket over, at der ikke var mere end det, men vi fik en del, åbenbart så. Så skal vi lige have maleriet. Jeg tror, det her det må være den sidste. Var der noget herinde, jeg synes? Nej. Det var bare mig. Booyah. Perfekt. Det var alle hulemalerierne. Så er det faktisk kun lige den, der vi mangler her. Ja, det er jo det der rusten, vi har fået fat i. Det er den, der... Åh, oh, ja. Så mangler vi egentlig også at finde alle de der begravet skatte. Ja, det er den her vej. Det er nok... Altså... Spørgsmålet er, om vi ikke skulle forordne det nu. Fordi det kunne man jo egentlig godt, og så få det her vejen. Jeg kan ikke huske, hvor mange der er, men der burde nok være sådan 12 stykker. Og de fleste steder kan vi jo komme hen til nu, uden at skulle tænke på båden.
godt være, at der er nogle enkle, jeg tænker, der kunne være problemer, men det er vist, det er sådan på nogle øer, hvor der ikke er noget ved ellers, udover at den der kiste, eller begravet skat. Fordi hvis vi forklarer alle dem, så får vi den her templerrustning, som jeg synes er lidt, så lidt sej ud, da vi kigger på den. Det kan godt være, at vi ikke engang får alle sammen. Det kan jeg ikke engang huske. Men det finder vi i hvert fald ud af. Okay, hvordan kommer jeg der? Ah, jeg tror, jeg skal op på klippen der. Ja. Muligvis så skal vi op her og så rundt om. Temper map tool. Det må være den her. Okay, hvad er vores lokation her? Den hedder 406206. Okay. 406. Altså sat omkring her. Og det er de der 400 et eller andet. Og så minus et eller andet. Altså det er i hvert fald ikke den der. Ej, det burde nok lige se, hvor er vi igen. Er River Valley her? Ja, River Valley. Okay, River Valley. Skal vi noget med 400? Det kunne godt være den her. Minus 482. Okay, det er en del væk. -482. Det skulle være der. Men der er ikke en, der her omkring. 556. Hvad er den? Ja, det er heller ikke i nærheden. Ja, det bliver en frem og tilbage, det her. 218. Nej, det sidder heller ikke her. Eller kære. Ja. Vi går bare fra den ende af, går jeg ud fra. Og jeg tænker, der hvor vi satte den, det er jo faktisk fint nok. Kan jeg hurtigt rejse den her? Nej, det vil være for heldigt. Den kunne vi rejse til. Det er også den der. Også den her. Det prøver vi. Vi prøver den der.
Så vi kan bevæge os hele vejen hen til, til målet. Godt. Så spørgsmålet overhovedet, om vi kan rejse helt derhen. Fordi hvis det her fungerer fint nok, jamen, så er det egentlig bare det, vi gør. Jeg tror bare, det her har været en af dem, der måske var lidt uheldig med, hvor den lå henne. Fordi nu er der alligevel en del rejsetid. Jeg føler ikke, det her det var den hurtigste vej. Nej, vi lærer på en hård måde. Og så er der også nogle franske soldater her. Ja. Hej gutter. Jeg skal bare igennem her. Undskyld. Ikke der er nogen grund til vold. Bare lad være med at fylde det hele. Ja. Jeg har angrebet mig. Jeg har ikke gjort noget. Jeg skulle heller ikke tage hele vejen for jer selv. Det er da bare urimeligt. Jeg ved ikke om det er den rigtige vej. Er det bare at gå over? Altså. Så er der et rædsomt godt spørgsmål, hvordan i alverden er det, jeg kommer derhen? Ja, vi kunne selvfølgelig bare på en rigtig måde. Det var... Ja, jeg mener, det var planlagt. Selvfølgelig da. Ja. Hvor så hen, Kevin? Jeg har absolut ingen anelse, hvad det er, jeg laver. Jeg vil gerne lige op her. Altså, han vil have mig herhen. Men han, i alverden vil han mig herhen. 73 minus...
73, 82, 72, 82. Og det skulle gerne være det her. 73 minus 82. Okay. Vent. Det er selvfølgelig også det forkerte sted. Ja, kan jeg bedre forstå det ikke gennem en hold kæft. Okay, lad os lige prøve det her en gang til. Den første, 554. Jeg burde lige skrive ned. 554 minus 899. Godt. Så finder vi lige den. 554. Det skulle præcis være der. Og det er et dejligt sted, vi bare kan rejse hen til. Se, det virker, når jeg også kigger på, hvilken landdel. Hold kæft, Kevin. Jeg kan godt finde mig. Eller noget. Okay, så skulle det være den der sten her hen omkring. Godt. 124. Så kigger vi igen. Det er New York, så okay, så er det også i New York. Vi vil være i 252. 252, minus 624. Godt. Så skal vi op på 200. 52. 624. Hvorfor føler jeg ikke, det her er bare et sted, vi bare lige kunne rejse til? Nå, så tager vi der, og så sejler vi resten af vejen. Vi undgik ikke båden, er det jeg siger med andre ord. Det er sgu også skattejagt nu. Aha. Godt, lad os se. Der skulle være nogle kig... Ah, ja, okay, det må være dem her. Jeg skal kigge mod så... Det ligner i hvert fald ikke det. Gør det? Det var to. Perfekt. Ah, men vi er godt på vej nu. Godt, jamen så har vi noget andet, vi også kan lave. Men uanset hvad, så håber du fandme videoen underholdende ud af det. Så håber du, at du har en fantastisk dag, og det er egentlig alt, hvad jeg har at sige. Så farvel.